Velkommen til klunkeleg. Dette er et spil, der går ud, hvor det er hold mod hold. Der er et hold, her er et andet hold. På sig har man en nylonstrømpe med en tennisbold hængende i bunden. Der er klunken. Foran os på slagmarken er der en flaske, der symboliserer hvert hold. Flasken har en lille kende vand i, så den ikke sådan med vælte. Det går nu ud på, at man respektivt løber frem, drejer rundt om flasken 10 gange. Når man har gjort det, går man bag linjen, der er markeret bagved, og så skal man vælte flasken via bolden. Armene må ikke bruges. Når det der er gjort, iler man tilbage til sine homies, giver strømpen videre, og så er det bare om at fyre den af. Er I klar? 30 nu! Ja. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Måske 10. Okay. Kom så, Mads. You can do it, homie. Yes, babe. Du er meget tæt på, Esben. Ja! Nej! Du skal løbe tilbage. Lort. Kom så, Mads. You can do it. Du var der næsten. Hvad fuck er det der? Giv mig ordentligt. Den er lige foran. Lige ved siden. Hvad laver du, Mads? Hvorfor kan jeg ikke ramme den? Det står tæt på, Simon! Okay, jeg tror, de har vundet. Sorry, Mads.